Efter et stykke tid med nogen tavshed, så er det film af dig tilbage i blandt os. Blandt andet her på musikscenen under uret i aften. Velkommen til Det Film. Are returning. Hey you, what would you do to change the world? Hey you, what should I do to change the world? Well, I could song it out all right, and I would kiss you at night. I guess that everybody's in it. Det film og Whale Song, ja. Som øvrigt først udkommer i næste uge. Gjort over en tordnende masse, har Bisgaard. Ja. Og skal vi sætte en plade i bordet, tror du? Kan vi ikke sidde over på hinanden? Er der ikke plads, Fransen? Ja, nu skal jeg lige et øjeblik. Lige et øjeblik. Vi vil jo godt. Godt lige have en sludder med jer. Ej, sæt du der bare. Okay. Ah, Bisgaard, jeg har fået fat i nogle stråler. Alle tiders, Fransen. Åh.
altså, Bisgaard, de må virkelig love mig, at de aldrig nogensinde inviterer drengekoret til samtale. Nej, okay. Det bliver jo et ganske slet. Værsgo. Ja, skal vi slå os ud? Det er jo mange mennesker. Det er sparetider, hva'? Godt, ja. Jo. Vi kan slikke. Er det ikke her og hende nærmere, hun er med? Nej. Nej, det er forkert. Det er jeg gal gruppe. Ja, men kan ikke. Ja. Skulle jeg lige dele lakrisse rundt, fordi det bliver der for sortet, når de vil kaffe om, hva'? Ja. Tak, Fransen. Godt. Jeg sagde jo... Jeg sagde jo i starten, at der har været lidt stille omkring jer det sidste stykke tid. Sidst vi hørte fra jer var for et par år siden. Hvad er der egentlig sket i mellemtiden? Ja, der er sket det. Jeg har mødt i sin døgnede, som startede med at tage ud. Okay. Også fordi, at nu har der været talt så meget om det, så er det meget rart at høre det fra jer selv, ikke? Hvad der virkelig, var baggrunden for det. Men hvad kommer man så tilbage og gøre igen? Altså, er det her slags comeback for jer? Det kan man godt kalde det. Altså, nu siger du, at vi har ligget stille i 2 år. Ja. Vi har ligget stille i 2 år. Det har vi ikke. Nå. Vi har ikke ligget stille. Vi har faktisk ventet på, at vores LP skulle udkomme i USA sidste sommer. Og der skal vi ligesom time det med Danmark og USA og alt muligt kedeligt, så det ikke bliver dobbelt promotion hele turen igennem. Og ja, det er så... ikke noget. Ja, det er det, jeg mener, man skal være den i Søborg. Er du med? Ja, okay. Hvad hører du efter? Ja. Så vi har ikke længe stille. Vi har haft travlt med alt muligt. Ja. Hvad så? Tager I på turné nu? Ja. Vi er på turné. Vi er på turné. Vi er simpelthen ude at spille lige nu. Var vi ikke gode? Jo, det var noget af det mest fejl, vi har spillet. Der er jo også et liv, trods alt, udenfor under uret, altså. Så jeg mener, folk rundt omkring i landet er rundt der. Hvad type oplevelse er det efter så meget arbejde i studiet? For I bruger jo meget tid i studiet på jeres plader. Det er dejligt. Ja. Det er dejligt, fordi vi kommer ud og viser, at vi kan andet end at blære os. Ja. Det er også meget rart at vise, at der er bund i det her. Ja, hvad er der andre, du kunne lære? Ja, der er ikke meget blær ved at være on the road, som det hedder. Der er det. Ikke det at spille et lille bitte sted i Næstved, der er det ikke. Det er ikke så blæret. Men vi har savnet det. Det er hårdt at være i studiet, når det tager lang tid. Ja. Så hvad skal vi sige, vejen op igen, det er altså at starte igen, og så... Ja, altså det er jo at starte fra bunden, ikke? Ja. Og så arbejde sig op til... Altså vi var jo lidt lang tid om at komme igen sidste gang, så nu må vi starte forfra. Godt nok. Og det tager vi. Vi har ventet sportsom, på USA. Eller hvad det hedder. Ja. Hvorfor sætter du ruder med de 5'ere? Ja, nu skal du se, fordi det er fordi, at jeg... det vil I jo også kende til inden for branchen, ikke? Altså her er et billede af jeres manager.